Better Flow er et nyt koncept i Esbjerg Golfklub til dig, der er seriøs omkring din golf, uanset dit niveau. Vi som PGA bruger at analysere dit golfsving ved hjælp af video- og trackman-data. Fysioterapeut og osteopat Jesper Bøje fra MCare laver en biomekanisk screening af dig. Prøv at se, om du kan holde skulderen nede, når du gør det. Ikke løft skulderen. Mm. Til slut udarbejdes både et fysisk og golfteknisk træningsprogram specifikt til dig.